En del af det, at Movement Mind Studio får nyt bookingsystem her i weekenden, det er, at jeg også opgraderer hjemmesiden. Den skal nemlig gøres klar til, at der kommer mere, der også bare er online. Så efter weekenden vil der også være en ny hjemmeside. Du vil dog kunne genkende den ret meget. Men der vil altså være nogle nye faner, der vil være lidt andre ting, som er på tegnebrættet. Så der vil både være et nyt bookingsystem og ny hjemmeside, og du kan godt glæde dig, for den bliver rigtig lækker.